Ja, okay. Ja, tak. Det er så meget sjovere, når I har lyst til at give en gas sammen med os. Ved I godt det? Ja. Så er det Okay. I dag skal jeg sige noget, som jeg har kaldt stol på ham, han er G. Han er G, du ved, altså Gud, det er magi, og så er det bare sejre at sige det på engelsk, fordi så ja, okay. Nå. Forstår I, hvad jeg mener? Ja. Mm-hmm. Prøv lige at sige til din sidemand, stol på ham, han er G. Han er G, ja, han er G. Lige præcis. I har allerede fanget den, ikke? Okay, fedt. Er der nogen af jer, der har lagt mærke til, at det snart er jul? Ja. Ja, men jeg er ked af, at jeg afslører det for jer sammen. Men det er lige om lidt, faktisk. Spoiler alert. Ja, undskyld. Nå, det var fordi, I ved, der er jo, altså, julen, den handler om noget. Og det noget, det er sådan, altså, det kan godt være, at for nogen så er det glædenisser, men det er faktisk ikke det, julen, den handler om. Just so you know. Ja, det handler om en stor gave. Det er fuldstændig rigtigt, Asger. Rigtig godt tydeligt dernede fra. I Bibelen, der står der om Jesus, og der står om ham, at han blev født juleaften. Surprise? Right? Jo, måske. Okay, så ved I i hvert fald noget, hvis det er, ikke? Der står om det i Lukas evangeliet. Det er en bog i Bibelen, hvis I skulle være i tvivl. Og der står der om Jesu fødsel. Og det jeg vil tale om i den her historie, for I kender den sikkert godt. Men noget af det, som Gabriel, altså den her engel, der kom flyvende og sagde noget til Maria, og også viste sig for en drøm hos Josef. Noget af det, den sagde, det var, intet er umuligt for Gud. Amen. Ikke noget er umuligt for Gud. Gud, han kan alting, også selvom vi ikke kan forstå, at han kan det. Og det er egentlig derfor, vi fejrer jul. Vi fejrer jul, fordi Gud har gjort det, som var totalt umuligt. Og det er fedt. Gud, han holder, og han holder altid, hvad han lover. Og ikke noget, der er umuligt for ham. Det er sådan pointen i dag. Så kan I tage den med hjem, ikke? Tak. Tak, velkommen. Da Maria hun fik at vide, at hun skulle have Jesus ind i sin mave, så begyndte hun sådan at spørge lidt til eller så begyndte hun nemlig ikke at spørge. Hun spurgte ikke sådan, men hvad så? Hvad tror de andre så om mig? Og hvad nu, hvis de synes, jeg er mærkelig? Eller hvad vil de, når de begynder at spørge, hvordan det her ligesom er sket? Og jeg tænkte, det tænkte Maria overhovedet ikke. Det eneste, hun spurgte om, det var bare, okay, hvordan kommer det til at ske? Så sagde jeg ikke, hvordan det var. Så okay, fint, det skal ske. Jeg ved ikke, men altså, det synes jeg er rimelig cool. Fordi på det her tidspunkt, hvor Maria hun fik at vide, at hun skulle have Jesus i sin mave, der var det sådan, at hvis man ikke var gift og havde en mand, og så blev gravid alligevel, så blev man stillet hen som lidt ligesom på vores store torv herovre, midt i det hele, og så kom alle mændene fra byen og kastede sten på den her dame, indtil de døde. Okay? Det er sådan der, hvor hun kom fra, og sådan hendes sted at leve. Det ved jeg ikke, om der er så mange af jer, der har prøvet, men altså, det, de var sådan rimelig hardcore, og alligevel så er hun bare fuldstændig iskold og siger, okay, men hvordan kommer det til at ske? Sådan og sådan og sådan, Helligånden kommer lige og siger, puff, og så anden der. Og så okay. Fordi hun stolede på, at det som Gud han havde sagt, at det var sådan, det ville være. Jeg ved ikke, hvad du står overfor nogle gange, men Maria hun stod overfor det her, som var sådan rimelig vanvittigt, og alligevel så sagde hun, okay, når Gud siger, at det her det ikke er muligt, så stoler jeg også på, at han nok skal gøre det, der er brug for. Og hun kunne også godt stole på Gud fuldstændig, fordi selvfølgelig havde Gud tænkt på også at fortælle de mennesker, der var omkring Maria, om de her ting. Sig lige til min sidemand en gang til. Stol på ham, han er G. G. Man skal lige hænge lidt, så man så lige med gang. Nå jo, men når I ikke gør det, så må jeg jo lære det, ikke? Fordi lige meget, hvad du er ude i, så ligesom med Maria, så skal han nok omgive dig med mennesker, som er de bedste for dig. Lyt til ham, altså Gud, og følg ham, så sørger Gud for, at det er de bedste, der er omkring dig. Fordi det var sådan, at lige præcis ham med Josef, han var ikke helt tilfældig for Maria. Fordi Josef, han var en god mand, står der. Han var sådan en, som selvom han havde fundet ud af, at Maria var gravid og sådan noget, så havde han tænkt, okay, jeg siger det ikke til alle de andre, fordi jeg synes ikke, at hun skal op og stenes alligevel, selvom han egentlig ikke vidste, hvad hun havde lavet eller ikke lavet.
Så jeg gør det bare i stilhed. Jeg er sådan, okay, jeg fader bare lidt udagtigt. Så kommer englen så selvfølgelig og styr på det, og får sagt, prøv at høre, sådan og sådan. Sådan her er det. Sådan hænger det sammen. Og så bliver han der alligevel. Men det er ikke helt tilfældigt, at det er... ja, det er rigtigt, det var det. Det er ikke helt tilfældigt, at det er lige præcis Josef. Og sådan kan det også være i dit liv. Jeg ved ikke, hvor du står for, hvad du har prøvet, eller hvad du har været ude for i de her ting. Men lyt til Gud, så skal han nok sørge for, at det er de rigtige mennesker, der står rundt under. Sådan så der ikke er nogen, der kommer til at stene dig på et torv eller noget. Ikke? I dit liv, der vil Gud gøre lige så vanvittige ting som det her med, at at Maria, hun skulle have Jesus ind i sin mave, selvom det ikke sådan skete helt naturligt-agtigt. Det er ikke fordi, at Jesus han skal fødes igen, og at sådan en som Jakob for eksempel pludselig skal føde et barn og sådan noget. Det er ikke det, der skal ske. Så jeg er bare fed, det er altid noget. Ja, så ved vi det, så behøver vi ikke at spørge. Men, men det er ikke fordi, det samme skal ske igen overhovedet. Jeg vil bare sige, der står, intet er umuligt for Gud. Sig det, intet er umuligt for Gud. Intet er umuligt for Gud. Præcis. Og han mener det, når han siger det. Gud han sørgede for Maria, så vil han også sørge for dig. Et andet sted i Bibelen, der står noget andet. Det er faktisk også ret klogt. Vil I høre det? Ja. Fedt. Ja, tak. Kom med det. Salme 37, 3-6, så står det sådan her. Bestræb dig på at leve ærligt og sandt. Sæt din lid til Herren. Det er Gud, der hedder Herren her. Og gør det gode. Så vil du opleve glæden fra Herren, Gud. Og han vil give dig, hvad dit hjerte ønsker. Din fremtid skal du lægge i hans hænder. Stol på ham, skriver han ind. Bliver du udsat for falske anklager, vil Herren vise din uskyld. Jeg ved ikke, om I har hørt det her. Der er sådan et meget smart citat, der hedder... når livet giver dig citroner, så lav limonade. Har I hørt det? Ja. Dreng, kom over. Det er sådan et citat, mange piger de pludselig har som deres coverbillede på Facebook og sådan noget, ikke? Fordi, det har været en svær periode, så nu skriver jeg lige, når livet giver dig citroner, så lav limonade. Ikke? Det er meget dybt. Ja. Meget poetisk og det hele. Men jeg tænkte lige over det her udtryk i dag, ikke? Altså, det er egentlig noget fis, altså. Fordi jeg tænkte, okay, jeg bliver nødt til at finde ud af, hvordan laver man overhovedet limonade, ikke? Men altså, det kan også godt være vigtigt nogle gange. Fordi man siger det her, når livet giver dig citroner, så bare lav limonade af det. Ja, men hvis du bare presser citronerne, ikke? Så smager det ligesom, når man har kastet op det der eftersmag. Det ved I godt. I ved det godt, I har prøvet. Det er nemlig rigtig, Lasse. Det fandt jeg også ud af. Lige præcis. Fordi hvis man bare presser de her citroner, ikke, så smager det virkelig, virkelig af surt B. Altså. Men hvis du rent faktisk får nogle andre ting i og får mixet det på den rigtige måde, så bliver det en lækker limonade. Okay? Men hvis livet det kun har givet dig citroner, altså alle mulige dårlige ting, så kan du gøre noget med det selv. Du bliver nødt til at have noget andet, som kan gøre, at du får lavet den her perfekte limonade. Noget sukker. Gud, han er totalt sukker i den her sammenhæng, okay? Det er ham, der kommer med sukker og med... Jeg så en opskrift. Vi har en opskrift på limonade. Ja, kom med den. Okay. 3,5 dl rørsukker. Halvanden deciliter vand. 2 dl citronsaft. 2 dl limesaft og frisk mynte. Ja, så I kan godt se, hvis man nu kun havde haft... Hvis nu man kun havde haft de her 2 citroner, ikke? For det første fik man ikke meget limonade. Og for det andet så fik man noget limonade, der smagte rigtig, rigtig grimt. Og det jeg vil sige med det her, det er ikke bare for at være mærkelig eller sådan noget. Men det betyder, det jeg prøver at pakke ind i et billede lige nu, det er, at vi skal lade være med at prøve at klare alting selv. Det her, når vi får de her citroner, så tænker vi, okay, jeg kan selv lave min limonade, mand. Hallo. Og så presser vi dem der, og så tænker vi, virkelig ulækker bagefter, ikke? I stedet for bare at sige, vi ved, Gud, han står klar. Han har sukker, han har mynte, han har alt det der andet, jeg kan huske. Vand, lime, snask. Og siger, værsgo. Hvis du vil have det, hvis du vil tage det, så står han der og er klar til at lave en limonade, der var sidder lige i skabet. Okay? Prøv lige at sige lige i skabet. Og præcis på samme måde, i stedet for Maria, hun var begyndt på alt muligt sådan halv sniksnak, prøve at pakke det ind og sige til Josef, prøv at høre, kage i ovnen, og du ved noget, sådan det skal ske. Hvis hun var begyndt at sige alt muligt selv, så kunne man godt forestille sig, at det måske var noget, der var lidt mærkeligt. Men i stedet for,
Så lænede Maria sig tilbage og sagde, okay, jeg har fået de her citroner, jeg har fået det her, som måske er sådan lidt svært og ser lidt mærkeligt ud. Men Gud, jeg beder dig om, at du må tage det, og du må gøre noget ved det her. Jeg stoler på, at du kan det. Der er ikke noget, der er umuligt for dig. Så kom Gud med sukker og alle de andre ting, kom med det her, så det bliver en god limonade. Han tager styr på det, okay? Stol på ham, fordi han er G. Prøv lige at sige det igen. Ja. Da jeg gik på seminaret, det er der, jeg lige er gået, der skal man slutte med at skrive sådan en kæmpe opgave. Ikke? Og en bachelor, eller bachelor, som det er også bekendt. Tak. I hvert fald, så skal man skrive sådan en kæmpe opgave til sidst. Og det er sådan noget, hvor man bare har lyst til at grave sig selv ned. Hvor man får bachelor af at sidde så langt. Altså ikke dig, men andre. Alle andre gør. Det er bare ja, okay. I hvert fald skal man skrive den her opgave, og det kan godt være rigtig hårdt. Det føles lidt som om, man har fået sådan 10 kilo citroner, okay? Og det er måske ikke så nemt, hvis man bare presser alle de der citroner selv og tænker, okay, jeg laver en rigtig god bachelor, så kommer man til at smage ligesom det der bræk fornemmelse bagefter, ikke? Og jeg havde virkelig sådan en, okay, og det er jo ikke for at spille smart, vel? Men jeg kunne virkelig godt tænke mig at lave en opgave, der bare var, ikke? Og som folk tænkte bagefter, okay, det der, det kan vi ikke bare lade være, vi bliver nødt til at snakke om det, vi bliver nødt til at gøre et eller andet sådan der. Og der stod jo lige før, da vi læste på Bibelen, at han vil give dig, hvad dit hjerte ønsker. Ikke? Så jeg sagde, da jeg skulle begynde på det her med at skrive bachelor og sådan noget, så sagde jeg, Gud, her er de her citroner. Kan du lige komme og fikse det med dine andre ingredienser? Kan du ikke lige være den, der bare giver mig de her ord, og du ved, er med? Og når jeg sad og skrev det her, altså jeg var pisseirriterende, da jeg skrev det. Ja. Nå jo, men altså det kan man godt være alligevel, ikke? Det var sådan lidt presset. Men den opgave er totalt, jeg giver alt credit til min Gud, fordi han sad der, eller han og jeg sad der og skrev. Og hver gang jeg sad og tænkte, jeg ikke, hvad jeg skal skrive nu, så hey, det der sukker, som du skulle komme med i min limonade, kan du lige gøre det lige nu? Og så gav han bare de sygeste guldkorn, okay? Og jeg ved godt, at der ikke er nogen af jer, der sidder lige nu i livet og skal skrive bachelor. Men I skal skrive alle mulige andre opgaver, okay? Ja, præcis. I skal skrive alle mulige andre opgaver. Jeg vil bare sige, hvis du giver de her citroner og det her nederen halløj, du skal skrive til Gud, så vil han give dig guldkorn. Han vil give dig lige præcis det, du skal skrive, sådan så det bliver helt perfekt. Og hvorfor ved jeg det? Fordi ellers så havde jeg ikke lavet den bachelor, jeg har lavet. I dag, der var der en fra min gamle skole, der skrev til mig og sagde, forresten, bare lige sige til dig, at lige nu der sidder vi og skal lære, hvordan man skriver en bachelor, og pludselig går det op for mig, at det er din, vi sidder og kigger på, for at finde ud af, hvordan man gør det bedst. Okay. Så sidder man der, ikke? Fedt og helt vildt og sådan noget. Så dejligt, tak fordi du sagde det og sådan noget. Så skrev han, du har da også set den der artikel, der står om dig, ikke? Nej. Nå. Der var så skrevet en eller anden artikel om min bachelor i august måned, som jeg ikke har set, ikke? Mega fedt. Mega fedt. Og prøv at høre, det her er overhovedet ikke noget med mig at gøre, fordi jeg kunne ikke gøre det der selv. Jeg sad der og tænkte, det her det kommer overhovedet ikke til at gå. Men jeg ved, at Gud, intet er muligt for ham, okay? Og jeg ved godt, at den her opgave kan virke mærkeligt, og jeg tænker, okay, jeg er ligeglad med den opgave. Men for mig var det her helt sindssygt, for jeg kunne ikke gøre det her selv. Jeg ved ikke, hvad du står i lige nu, om du bare glæder dig til jul, og har købt alle dine julegaver, og er klar og sådan noget. Eller om du kigger på julen og siger, det gider jeg ikke det der, fordi alting er måske ikke sådan, som du godt kunne tænke dig, det var. Giv de her citroner til Gud, og sige, kan vi to ikke lave den perfekte limonade sammen? Det kan vi. Stol på ham, for han er G. Yeah, G. Okay, prøv lige... Jeg håber, I er med på det her. Der er ikke nogen, der piller dig i næsen, fordi alle er med på den her nu, okay? Så du kan godt stille og roligt lukke øjnene. Prøv lige alle sammen at lukke øjnene. Og så prøv lige at tænke, er der et eller andet i mit liv lige nu, der sådan er ligesom de her citroner? Altså de her ting, hvor man bare tænker, hvorfor er de her ting, som de er, og hvad sker der og sådan noget? Er der et eller andet, hvor du tænker, okay, jeg står med citroner i min hånd lige nu, og jeg kan ikke selv finde ud af at lave limonade med dem? Måske har du tænkt et eller andet. Så er mit næste spørgsmål til dig.
Så du lader Gud bruge hans superkræfter. Vi beder en bøn sammen nu her. Og i den her bøn, der kan du få lov at give de her sure citroner til Gud. Og sige, hallo, skal vi ikke lige lave limonade sammen? Skal vi gøre det? Yes. Og hvis du gerne vil være med på den her bøn, så kan du bare sådan indeni bare sidde og tænke, ja, det vil jeg faktisk gerne. Gud, lige nu, der kommer vi med alle de her citroner, alle de her dårlige ting, eller måske bare lidt udfordrende eller svære ting, hvad det nu kan være. Lige meget hvad det er, så kommer vi med dem lige nu, og beder dig om, at du må komme med alle de andre ingredienser, fordi vi ved, at det kan du. Tak fordi der ikke er noget, der er umuligt for dig. Jeg beder dig om, at du må gribe ind i hver eneste liv, i hver eneste hjerte, der sidder lige her. Jeg takker dig for, at det skal bare blive den mest fantastiske limonade, den bedste, der nogensinde er lavet i Jesu navn. Vi giver det hele til dig, og siger tak, fordi du vil hjælpe os med det her. Tak fordi du ligesom da du hjalp Maria og bare havde styr på alting rundt omkring hende, så lige nu, der siger vi til os selv, at vi falder fuldstændig til ro, fordi vi giver det til dig. Og vi stoler fuldstændig på dig, fordi du er G i Jesu navn. Amen. Yeah. Okay, så vil du spille? Du er ja, selvfølgelig. Kan I klare 2 minutter med? Ja. Okay, der var heldigvis flest, der sagde ja, det er dejligt. Okay, godt. Bare lige stille et hurtigt spørgsmål. Hvor mange hen vil gerne være gravide? Okay, jeg sætter det lidt på en anden måde så. Okay, og Asger, du vil gerne være gravid? Okay, det husker vi tilbage efter. Nej. Hvor er din Maria hen? Hvor er din Maria hen? Jeg vil gerne lige hurtigt forklare dig, hvad jeg mener. Josefine sagde lige kort om Maria og Josef, ikke? Er vi enige om, at Gud han sagde, eller at Gud han kom, og så lagde Jesus barnet ind i Marias mave? Ja? Okay. Og det vil spørge dig om, hvor er din Maria hen? Hvad er din Maria? Hvad er det lige præcis, at Gud han vil bruge dit liv til? Gud han vil bruge Marias liv til at føde Jesus. Men hvad vil Gud bruge dit liv til? Hvor er din Maria hen? Vi kan gøre alt muligt. Vi kan købe nyt tøj. Vi kan få klippet nyt hår. Vi kan få købt den nyeste telefon. Vi gør alle mulige ting. Men vi vil aldrig nogensinde komme til at føle os så godt tilpas i livet, før vi finder ud af, hvad der er vores Maria. Hvad der er din plads her i livet. Hvad Gud han gerne vil med dit liv. Når vi har fundet derhen til, så du oplever, at dit liv det ser anderledes ud, end det gør nu. Fordi du pludselig oplever, at der er et formål med, at du lever. Du skal ikke bare stå op i morgen, spise morgenmad, gå i skole, lidt på toilettet, og så i seng. Okay? Der er mere end det. Der er også mere end Xbox og FIFA og sådan noget. Jeg er ked af at sige, der er mere end FIFA, okay? PlayStation, ja, det er rigtigt. Ja. Der er faktisk lidt mere end det også. I livet. Og når man finder den Maria, som Gud har lagt ind i dit liv, den opgave, den ting, som Gud har tænkt planer for med dit liv, så oplever du, at dit liv det bliver helt anderledes. Hvordan finder vi det? Hvordan fandt Maria det? Gud kom og talte til Maria. Gud kom og fortalte Maria igennem en engel. Nu lover jeg dig ikke. Det er ikke sådan, at jeg lover dig, at der kommer en engel. Jeg har hørt en gang, en af mine venner, han så en engel, der kom ind i hans soveværelse, så blev han ret bange. Så det er ikke sådan, at vi siger, at man skal se en engel, for at Gud han kan tale til en. Gud han kan også tale til en på andre måder. For eksempel så er jeg bare lige hurtigt et billede på, hvordan Gud han kan tale. I morges, der kunne jeg ikke finde min computer. Jeg vidste bare, at jeg havde haft den et eller andet sted ind og tænkte, shit, den er blevet stjålet. Ja, ligesom mine nøgler. Godt eksempel. Tit kommer tilbage igen. Og så var det så, at jeg lige hurtigt bad Gud om, kan du ikke lige vise mig, hvor den er? Eller jeg kan simpelthen ikke finde den, må du ikke hjælpe mig at finde den? Og jeg går under leder, og så tænker jeg, det går ikke. Og lige så snart jeg rejser hovedet op, så kommer der sådan et billede ind på mine øjne, hvor jeg kan se, at den ligger i Josefines bil. Sådan der kan Gud, han taler til nogle gange tage sit billede, sådan, så vi ved lige præcis, hvad han tænker er. Og hvor var min computer? Den lå i Josefines bil. På bagsædet under sædet. Er det ikke rigtigt? Ja. Gud, han taler til os på mange forskellige måder. Bed Gud om, at han kan få lov til at vise dig, hvorfor Maria han har tænkt på dit liv. Hvad han har gjort helt specielt for dit liv.
Det er kun noget, du kan gøre sammen med Gud. Du kan bede ham om at vise dig det. Kom hjem. En seng, eller hvor du nu gerne vil bede. Bed Gud om. Jesus, eller Gud, du vil godt vise mig, hvad du har tænkt for mit liv. Hvad er min Maria? Hvad er det, du har tænkt for mig? Ja. Amen. Ja, I fortsætter med at spille, John. Skal I stoppe? Okay. Fedt. Jeg håber, I klarer det. Vi bliver nødt til at bede en bøn mere. Okay. En klein. Den her bøn, vi skal bede nu, det er for alle. Men det er særligt for dig, som måske ikke har prøvet at bede den her før. Det er en bøn, hvor vi siger, hvis du ikke kender Gud, og hvis du ikke har det sådan, at han bor herinde, for det kan han godt komme til. Han kan komme til at bo inde i dit hjerte. Det er der masser af plads til. Så beder vi en bøn nu, og jeg siger noget. Gentager du det her, hvis du gerne vil være med. Og når du gør det, og vi siger amen, så bor han inde i dig for altid. Så er du hans barn for altid. Og når du er færdig her, så rører du i himlen og holder fest. Og så har han forresten bygget de drømmehus til dig i mellemtiden. Bare sådan, så ved det. Så er du aldrig nogensinde alene. Okay? Skal vi bede noget med? Yes. Jesus, kom ind i mit liv. Jeg giver dig alt, hvad jeg er. Og jeg takker dig for, at du vil bo i mit hjerte. Jeg tager imod alt, hvad du har gjort